Men snyderiet stopper langt fra her, for bagmændene har nemlig mange bud på, hvordan man snyder kunderne. Lad os lige prøve at se lidt nærmere på, hvordan de markedsfører deres hjemmeside. For at lokke kunder ind på hjemmesiden, reklamerer Adstofte med en lang række glade vindere. Altså folk, der har vundet en auktion og nu poserer stolt med deres præmie. Men ved hjælp af vores password, så kan vi se, at en af de lykkelige vindere, nemlig Sheila fra København her, i virkeligheden er en anden. Hvem er hun? Jamen, hun er en mand, der hedder Jesper Kille. Okay, og hvordan ved du det? Jamen, igen har vi kunnet se det inde i systemet, inde bagved at se det. Bag ved Sheila-profilen er der et navn, Jesper Kille. Så bag det lykkelige, smukke, kvindelige smil her, der gemmer der sig en mand, der hedder Jesper. Ja. Det viser sig, at selv samme Jesper Kille er ansat i et firma, der hedder Intramedia. Og det er netop det firma, der har udviklet computerprogrammet til adstof.com. Og det her, det er et billede af Jesper Kille på hans Facebook-profil, og jeg ved ikke, hvad du tænker, men umiddelbart ligner han måske en, der godt kunne finde på at snyde en lille smule med billederne. Ifølge vores oplysninger, så er han faktisk rødhåret og har fregner. Sheila her, eller rettere Jesper Kille, har vundet 2 auktioner og har 8.000 ubrugte bud liggende. Det svarer til sådan cirka 40.000 kroner. Ja, Jens, det er jo allerede blevet ret kulørt det her, men det bliver faktisk værre endnu. Det er nemlig rigtigt. Med det udleverede password, så kan vi faktisk se ind i systemet, at Jesper Kille har 80 profiler. Men hvorfor er det sjovt at have 80 og ikke bare 4 eller 8 eller 11? Jamen, man kan sige, at man skjuler sig også lidt i mængden. Hvis der kun var 4 profiler, for eksempel, der hele tiden bød, så ville det se lidt mere mistænkeligt ud. Men 80 personer, der byder, så drukner det lidt i, skal vi sige, hvad der ellers foregår, så udenforstående ville måske tro, at det var rigtige profiler. Udover Sheila har Jesper Kille også profilerne Jeg byder, Gaddafi, Matt Olsen, FC, AE, Nøglehullet, Kukuk, Skat, Fyn, AM, Skattebassen, Jorgen Fornand, Tintin, Danmark, Jeg Jesper. Og stort set alle de falske profiler har han oprettet under sit eget internetdomæne, som han kalder for Elitespærm. Og det er ikke fordi, at Jesper Kille sidder foran skærmen 24 timer i døgnet. Han har nemlig aktiveret en masse såkaldte budagenter, der hele tiden byder for ham, så han ikke selv behøver at være til stede. Altså Jens, hvis vi tæller det hele sammen, så har folkene bag den her side 100 falske profiler. Hvad siger det dig? Ja, altså hvis det bare havde været 2 eller 4, så kunne man måske tro, at det var sådan lidt på en til side. Men det her, det virker jo meget systematisk planlagt. Der er virkelig nogen, der forsøger at snyde folk. Kunne du finde på at spille herinde? Overhovedet ikke. Det er fuldstændig udelukket med den viden, jeg har fået nu. Har du set noget lignende? Måske ikke lige på danske sites, men skal vi sige, ude i den store verden, der sker noget tilsvarende. Så det er snyderi af international klasse? Ja, det sker andre steder i verden, det er helt sikkert. Samlet set har folkene bag Adstofte vundet over halvdelen af alle auktionerne. Dermed mister de regulære kunder tusindvis af kroner i forsøget på at vinde præmier, der i stedet går direkte ned i foret på bagmændene. Og Sofie, du har siddet et par timer og fulgt med på sitet. Ja. Hvad sker der derinde? Jamen der er lige nu er der 2 auktioner i gang. Der har været en på en iPad i gang rigtig lang tid. Og ja, så er der lige for nogen tid siden gået en i gang omkring den her notebook HP Touch Smart. Skulle vi ikke prøve at se, om nogle af de her falske profiler faktisk er i gang lige nu? Lad os da gøre det. Der kan vi se, at jeg byder. Ja. Og det er så Jesper Kille. En af hans utallige falske navne, kan man sige. Ja. Så han er altså i gang lige nu, og vi har så hørt, at der er op mod 100 falske profiler. Ja. Hvad siger det dig? Jamen, så bliver det jo, altså fra at være en mistanke om noget fusk, så bliver det jo fuldstændig uigennemskueligt. Altså, man kan jo aldrig nogensinde vinde et bud i det her, føler jeg i hvert fald. Ikke? Altså. Du fik måske mere ret, end du... Ja, jeg fik lidt mere ret, end jeg egentlig havde regnet med. Så, Hvordan har du det? Føler du dig ført bag lyse? Føler du dig dum, eller hvad? Godt gammeldags forarvet, for at være helt ærlig. Så, ja, og selvfølgelig ført bag lyse fuldstændig. Ikke? Altså,
Jeg synes, jeg har set meget på nettet, sådan, hvad der sådan kan være af ting og sager, men det her, det overrasker selv mig. Altså. Nu sidder folkene bag det her site, altså bagmændene jo nok og ser det her program. Hvis du skulle sige noget til dem i tre ord, hvad vil du så sige til dem? I kan vente jer. Altså, det første, jeg tænker, det er, at selvfølgelig, jeg vil have mine penge tilbage, fordi jeg har spillet under nogle helt falske forudsætninger. Jeg har købt nogle bud på nogle helt falske forudsætninger, og det tænker jeg da, at alle dem, der må jo også være en del reelle brugere her, og det må der bare være at se at få pengene tilbage, og simpelthen. Så se at få lukket det her site så hurtigt som muligt. Så de kan vende sig? Ja, det synes jeg. De gemmer sig bag falske profiler, og de spiller selv med på auktionerne. Men hvor alvorligt er det rent juridisk? Lad os spørge en ekspert i strafferet. Kåre Pihlmann er ikke i tvivl. Det karakteriserer jeg som bedrageri. Dem, der spiller på adstofte.com, tror nemlig, at deres modstandere er virkelige personer. Det er de ikke. De bliver taget groft ved næsen. Det koster dem penge. Og de eneste, der tjener på det, det er folkene bag siden. Og det mener forsvarsadvokaten er en overtrædelse af straffeloven. Ja, straffeloven har en bestemmelse i paragraf 279 omkring bedrageri. Kort fortalt går det ud på, at du bringer andre i en vildfarelse for at berige dig på deres regning. Og det er, som jeg ser det, der sker her. Oversat fra jurasprog betyder det, at folkene bag siden narrer kunderne for at tjene penge på deres regning. Kåre Pihlmann mener, det er groft. Som budgiver ville jeg da føle mig taget groft ved næsen, hvis jeg fandt ud af, at dem, som jeg havde kappedes med om en bestemt vare, slet ikke var rigtige personer. Og jeg får ikke min vare, det koster mig penge. Så jeg ville da i den grad føle mig snydt, det er klart. Der er jo ingen realitet i auktion på de her vilkår. Ja, Jesper Kille har altså en meget livlig fantasi og et hav af falske profiler. Men har han også en god forklaring? Det tjekker vi nu. Jeg er på vej ind til firmaet Intramedia i København, hvor Jesper Kille arbejder. Ja, altså, der er fuld gang i kontoret, derinde folk sidder og arbejder, og der er som om de kan høre noget. Det er lidt mærkeligt kontoret. Hallo? Og nu kommer bestyrelsesformanden tilfældigvis op ad trappen. Han oplyser, at vi ikke kan træffe Jesper Kille, men at han gerne selv vil svare på et par spørgsmål. Du er bestyrelsesformand i Intramedia. Det var jo egentlig Jesper Kille, vi har talt med, men han er her ikke i dag. Hvorfor? Vi har suspenderet ham i den pågældende sag, fordi vi er nødt til at undersøge nærmere, hvad der er foregået. Hvornår regner I med at have fundet ud af, hvad der er op og ned i det her i forhold til jeres ansatte Jesper Kille og hvad der skal ske? Ja, men sidste næste uge, der vil vi gå ud fra, at vi vil have kortlagt sagen. Så vil jeg have en holdning til, hvordan og hvorledes vi skal forholde os til det. Ja, Jesper Kille er altså ikke på arbejde i dag, fordi han er suspenderet, men heldigvis så talte jeg med ham på telefonen. Det handler om, at der er kritik i programmet af, at I simpelthen snyder kunderne ved at selv at byde med. Okay. Altså, jeg deltager ikke i auktioner derinde. Du deltager slet ikke i auktioner? Nej. Altså, jeg har været med i visse testforhold derinde for at se, om tingene virker. Men har du vundet noget? Har du vundet noget derinde? Om jeg har vundet noget? Nej, og det er heller ikke meningen. Det er fordi, der er jo for eksempel, der er en, der hedder Sheila, der har vundet derinde, ikke? Ja, okay. Ved du, hvem hun er? Ja, den veninde, jeg har. Okay. Så? Jamen, hun skulle bare putte noget ind og byde helt sindssygt. Det var vores plan. Og så skulle hun bare byde på det tidspunkt, hvor vi vidste, der ikke var nogen. Ja. Fordi det piker jo hen ad natten og de her ting. Det er lidt ligesom et game, du ved. Der er nogen, der regner det ud, og så sidder... Vi har jo en masse gamle damer også, der sidder inde og sidder og byder på nogle bestemte tidspunkter. Men Sheila, det er din veninde, siger du? Jeg kender i hvert fald Sheila. Okay. Har hun vundet, som der står inde på hjemmesiden? Altså, hun har... Kunne du sætte os i kontakt med Sheila? Når det var bedst. Jamen, hvad der var i kort, det vil jeg ikke gøre igennem mit omdømme.
Men I markedsfører med en kvinde, der hedder Sheila, som har vundet, som dokumentation for, at man kan vinde på det her site. Så derfor er det jo ikke, det burde være god reklame for dig at give mig hendes telefonnummer. For så kunne hun fortælle alle i skønneste ord. Prøv lige at høre, jeg arbejder som lønansat. Jamen, det er fuldstændig ligegyldigt, om du er lønansat, eller hvad du er. Jeg arbejder for mange forskellige ting. Jeg arbejder primært inden for design, ikke? Jo, men du arbejder altså også med 80 falske profiler. Jamen altså, jeg har blevet lov til at lave en testgruppe. Det er jeg har. Jamen, jeg snakker ikke om nogen testgrupper. Jeg snakker om nogen, der sidder og byder så sent som i går aftes, sidder de og skruer prisen kunstigt i vejret. Det har ikke noget som helst med testgrupper at gøre. Altså, du er jo ikke yngste kontorbud eller ham, der fejrer op nede i gården. Altså, du er med i det her firma. Du leverer jo til det her firma, og de står registreret i dit navn, Elitesperm. Det, der er registreret under Elitesperm, det har jo så også med dig at gøre. Ja, det har det. Okay. Og det er lige præcis de her 80 aliaser. De her navne, vi taler om. Om det så er Sheila, Gaddafi, eller om du har krøller, eller Elvis-hår, eller hvad det nu er, så er det altså de profiler, de falske profiler, det drejer sig om, og det er dem, der presser prisen op. Okay. Men altså, skal vi ramme alvor tro på, at de her 80 spøgelsesprofiler, det anede du ikke noget om? Jeg ved ikke, hvem der bruger dem. Det er jo dine egne veninder, altså for eksempel Sheila, det er jo dine egne veninder, har du talt med. Sheila har fået en profil igennem mig. Ja. Må vi tale med Sheila? Hun er jo ikke hemmelig just. Hun blev brugt som PR-fremstød, så er det jo mærkeligt, at man ikke måtte ringe til hende. Ja, men jeg havde sgu aldrig nogen som regnet med, da jeg sagde til hende, at jeg ville logge på for de her tidspunkter her, så virker det bedste. Altså, at jeg skulle, hvad får jeg at vide, at lige pludselig at Danmarks Radio skulle så fat på hende. Jamen, det er jo ligegyldigt, om det er Danmarks Radio. Altså, men det vil sige, du vil ikke stille op i interview, og du vil ikke sætte mig i kontakt med Sheila. Er det konklusionen? Jeg skal dele en overvejelse med Sheila, og jeg ønsker ikke at komme i chance. Ikke mere kontant for den 25 øre, men øreauktionerne og denne aftens afsløringer holder vi naturligvis fortsat et vågent øje med. For hvad sker der med Jesper Kiele, som altså er suspenderet fra sit arbejde efter denne udsendelse? Og hvad med folkene bag Adstofte? Melder de Jesper Kiele og Intramedia til politiet? Og så er der jo de flere hundrede dyre gevinster, som de falske profiler på mystisk vis har ravet til sig, hvor må de er havnet. I næste uge handler det om dit elforbrug. For hvad gør man, hvis elmåleren pludselig løber løbsk, selvom man ikke bruger mere strøm? Få svaret i kontant. Det er på tirsdag.